hvor kommer inspirationen fra til, at det kan være så autentisk? Fordi vi har mødt nogle typer, og vi har været i det, og vokset op med dem, og set de sjove sider. Et godt eksempel, det er lige med ægte italiensk pizzeria. Det er fordi Malte, han boede på Amager, lige over en af de der gastronomia-pizzerier. Og den dag, den blev lavet, ægte italiensk pizzeria, den første, der var vi nede og bestille pizza, og du ved, gastronomia, det er en kæde, som prøver der virkelig går hårdt op i at ligne, at de kommer fra Italien. Men det gør de ikke. Ved du, hvad jeg mener? Og det er sådan... Ja, han prøver at bide os ind, han var i Italien, ved at sige det der. Hvis du vil jo... Men de har de der skinker, der hænger fra loftet og sådan noget. Jeg ved ikke engang, hvor kommer de fra, de der? De var ikke pakistanere. Men det er sjovt, at du ved, når I siger pizzeria, hvor man også kan købe butter chicken og sådan noget, for det er meget legendarisk, jo. Ja, præcis. Altså, det er virkelig sådan der. Du kan få faktisk alt, hvad du har lyst til. Ja.